Der er forstærkning på vej til håndboldklubben KIF Kolding København. Sidste års sølvvinder er kun et lægetjek for at hente verdensstjernen Albert Rokas på højre fløj. Han ser godt ud selv på en lille skærm, og om få dage kan KIF Kolding København formentlig følge Albert Rokas evner på helt tæt hold. På tirsdag er det etårsdagen, for vi startede, og på tirsdag er vi måske heldige at præsentere ham endeligt. Jamen, så er det jo et godt flot signal til at sende til omverdenen, at det her det er ikke for sjovt. Kun et lægetjek skiller Rokas fra den danske klub, hvor han kender flere spillere fra FC Barcelona. Albert er meget elegant, frygtelig hurtig, kan variere sit skud op og træde yderst meget, og så helt sikkert en gave til den danske liga. KIF Kolding København havde planlagt at hente Rokas fra næste sæson, hvor hans kontrakt i Barcelona udløb, men skader har nu fremrykket hænden med den spanske verdensmester. Og KIF Kolding København formentlig med Rokas på holdet tager hul på den nye sæson den 31. august mod Aalborg, og det er altså en kamp, du kan se her på TV2.